Men prøv at tage temperaturen på den danske seksualmoral i dag. Prøv at gå ind og læse Johan Ørting på nettet. Det skal være på nettet, fordi Ekstrabladet på nettet har en fantastiske feature, at vi kan få den almindelige danskers kommentar til nyhederne. Det har vi jo altid manglet. De der kæmpe tosser med for meget fritid, der bare lige kunne sætte lortet på plads for os andre, ikke? Det er Torben fra Vallensbæk. Nej, polerne smelter ikke. Jeg har været dernede og hentet min hustru. Det så fint ud. Nå, men Johan, der var en pige, der skrev til Johan, som skriver, kære Johan, min kæreste vil gerne domineres. Og jeg har prøvet at binde ham. Så kunne jeg ikke finde på mere. Og det er jo vildt sødt, fordi man forestiller sig bare hele situationen, hvordan hun kommer hjem og siger, så skal du satme få den der. Og ud og hente et nyt chiptog, og ind igen. Og kryds, og benene. Er du kommet, Torben?